Så vores redneck-tur 2019 begyndt. Vi er tæt på midnat, men vi skal lige have skudt rifler ind. Så det gør vi lige her i mørke. Skydebanen i Reykjavik. Der kommer din far, han skal vi lige have ind. Det skyder os lidt højere i, fordi når jeg skyder. Ja. Det var den sidste, den der, den smed jeg lidt ved siden af. Det var den to. Skal vi tage dem så? Så vil du have noget den her op. Så er vi ved at pakke bil til vores tur på Østlandet. Er det nogen, vi sætter op sådan hen ad vejen, så de kan følge os sådan igennem Island? De der plakater der. Så kan vi finde vej tilbage. Den her strand, den er kendt som Chinese Takeaway, fordi der brugte nogle par kineser en gang imellem, der ikke gik holde sig på bølgerne. Så har vi lige mødt en af Andreas' kammerater. Han skal lige se, om man kan fange en fisk her. En fluestang. Hvad så er jeg i underkast? Det tog så 10 sekunder. Ja, var den. Det var sat mig hurtigt. Jeg ser dig, Stadi. Ja, det er godt.
Det er det hurtigste fiskeri, jeg har set endnu. Det tog lige en minut. Hold da op. Fedt. Vi skal have nogle fiskestænger, Andreas. Det er en ordentlig basse. Velkommen og hop. Tak for det. Er det meget dør? Du er klar, Andreas? Ja. Vi har sat nogle lokker op her. Ude ved kysten. Her er en græsmark, der går helt ned til vandet. Så der var gæst her i går. Det bliver spændende. Andreas, han lige over henten. En grøn, eller hent, en dykkervest for ham. Jeg har ikke skyet den her vej. Jeg tror, du fik den, Andreas. Det er godt med ender i luften. Gæsten, de vil ikke rigtig noget i dag. Vi har skudt på en enkelt. Der er ikke mange, der kan affange en and, og så skyde en havtaske samme skud, Andreas. Det er rednecks, der. Ja. Sæt for tæt. Det var første morgen. Det gav en and og et par forbiskud til gæs. Jeg ser en hel del gæs, de vil bare ikke rigtig slå her. Rensdyrene. Synes du skal have jakken, Andreas? Er det varmt? Det er så varmt. Det bliver det hurtigt. De er lige på den anden side her. Det er nok det, der vi sidst har set. Yeah, one of them is lying down. Yeah, two of them. Yeah.
Vi havde dem på 300 meter. Det var lige langt nok. Nu prøver vi at gå ned igennem den elv her. Se om vi kan komme derned, uden at vi får dårlig vind. Really scared. Just went some smell from us. Yeah. The one up, is that the skinny one? The one on the right? We thought with our front, no? He is okay. Nu guiden lige andet i bunden for at lede efter rensdyren. Vi er overhalet af flokken. De går hernede på et plateau under os. Et fint indtryk her nu lige. Hvad? Skal du shoot her? Ja. Okay. Just needed another shot. Oh, so glad we got it. Oh. Her er vi dødt rensdyr. 280 meter ude. Det første skud sad lidt lavt. Og så fik den lige ind til her. Ja, det er kommet. Klokken den kommer lige 40 meter forbi os. What a beautiful animal. Oh, he's fine. Så lykkedes det at skyde rensdyr. Hold da op, hvor er det flot dyr. Det er helt vildt. Det var sgu lidt lavt her i det første skud. Så den løb lige et stykke, og så måtte jeg give den en til. Og der faldt den så lige rundt her, ned ad klipperen herfra. Den stod lige deroppe, så ruller den lige hernede. Det har været en fantastisk jagt. Så har vi udbenet en rensdyr, der pakker det hele ned i tasker og poser. Så er vi klar til at gå ned igen.
så er vi tilbage ved bilen. Jeg har gået hele vejen rundt her. Banen om det bjerg der. Op. Han er skudt. Skal vi se, om vi kan gå ind på det. Der er den bjerg så. Lige der. Midt i billedet. Så vi går den ned hele vejen her. Banen. Ned i en stor kløft derovre. Så op igen her til bilen. Og nu synes vi selv, at vi har fortjent sådan en her. Så er vi i gang med lidt gåsejagt her. Tredje dagen på Island. Nu har lige skudt et par stykker ned her. De andre gemmer sig her. Der er masser af gæster, men de er godt nok svære at få ind her, når der er så kæmpe områder. Der er masser af andre steder, de kan sætte sig. Endnu en dejlig morgen her på Island. Vi er til 8 grågæs og en kortnæve. Så, man, der har været mange gæster forbi, men de vil ikke rigtig slå på lokkeren. Men, vi prøver igen i morgen. There's a lot of birds in the air. Fik vi lige 7 gæs ud af 2 flokker, lige 3. Those over there are coming. Ja. Kan I lide det her, drenge? Er I klar? Shoot! I think we should have taken that. Down. Det er barnacles. Der kommer 2 råd her. Ja. Er I klar? Skyd nu! Hold da op i gåstræk. Det er det, man har drømt om i flere år. Fedt.
Bid. Flot. Ah, det er kæmpe for døde. Fik du den første, Ole? Ja. Det var godt. Tillykke med det. Skal jeg skyde den her? Nej, jeg tager den lige. I got him on the camera, so please shoot him. Take him. Vi har skudt 67 gæs, så jeg tror, at de 40 af dem blev skudt for 20 minutter. Jeg tror ikke det, hva'? Det gik stærkt lige en overgang. Så det var super. Super. De sad her i går på marken for os her. Der var masser her i går. Så blev vi enige om at prøve her, for der var en grøftfisk igennem og sige, de andre på dag har vi ikke haft så godt noget skjul. Så det var rigtig fint det her. Det er altid vigtigt, at der er en, der dokumenterer, at de andre arbejder. Ja. It's broken. Then you can just cut it. Og bare det sker og lider mod det. It doesn't work. No, you just. Man kan godt se, om det er en kok, eller det er sådan en amatør som mig, der fører kniven. Ja, det håber vi. Det håber vi får noget ud af. Ja. Ud af det. Ja, så får du taget med noget. Ja, det er fint. Bryster. Gåse bryster. Where's the knife? Here. So, Andreas. Aðgerðmaður. Það þarf eitthvað að gera þetta. Aðgerða kvíði. Já, já. Þetta hefst. Má komið. Not too far through the skin. Já. Oh yeah, that's smart. Then it's all gone. Yep, all the scenes. Yeah. Perfect. Good. Så det bedste flet af høret. Så blev der lige en europalfus, gåsebryster og gåselår. Hvor mange fugle endte vi på, Andreas? Var nogen af 4. Og Andreas står med den sidste. Har du pokker her? Minde? Ja, okay. Og det er dejligt, det blæser nu. Ja. Så vi kommer af med alle de 4. Herinde midt i byen. Nej, der er masser af godt kød her. Fint at få en ordentlig blæst, men...
It's probably best to stand here and try to throw in the way. You can just throw it like that. Han får inn allerede inn. Ja, ja. Det er det jeg siger, det er lettere end fylde gæste. Ja. So that, that's a bigger one, I think. Yeah. You can see it. Nice. Hvad ser du ned af her? Det er noget ved det her. Even though it's no hunting, it's still fun. Yeah? Yeah? Now I'm going for the big one in there. Sea trout. Beautiful. Yeah? You first to cast. Off you go. Yep. Alright, come on. So you can actually from the biggest fish that caught here are like 3 or 4 pounds. There are actually some champion, I think Dr. Champion. So probably gonna be a trout. Now. Well, this size is actually good for eating, but underneath it's no fish for. Yeah.